God aften. Velkommen til. Dag 8 på den her smukke rejse. Dejligt at se. De tjekker ind her lørdag aften. God aften, god aften. Lad os bare lige lande her i spacet. God aften fra Holbæk, skriver Lisa. God aften fra Vamdrup. Ja. Lad os lige så stille begynde. Ja, jeg kan se, at jeg ikke er den eneste, der lige følte mig kaldet til at sage lidt. Det kan være, at I lige har brug for at rense dagens indtryk og dagens energier af jer. På hver anden måde, det føles rigtigt for jer. Men ellers så sæt jeg godt til rette. Og bare lige start med at mærke sædeknuderne mod underlaget. Mærk, at du er forbundet til underlaget, til moder jord. Og kald din energi hjem. Bare sæt en intention om, at det sker og vid. At hele din energi vender tilbage til dig nu, hvis den har været ude andre steder. Så bare lige mærk, hvordan du lander her i kroppen. Og ret så ryggen. Træk hagen ind. Aktiver nakkelåsen. Og mærk, hvordan der bliver et større flow omkring din rygsøjle. Ha' dine øjne lukket og blikket kærligt og blidt fokuserende i det tredje øje. Og hvis du glemmer det undervejs, så bare vend tilbage, når du kommer i tanke om det. Vid, at du kan ikke gøre noget forkert. Hvis du falder lidt sammen undervejs, så bare vend tilbage til den her lange, lige ryg og nakkelåsen. Øjnene fokuseret i det tredje øje. Og gnid så hænderne foran hjertet. Pres håndfladerne mod hinanden. Tommelfinger møder brystbenet og hviler her i dit hjertecenter. Tag så et fuldt åndedrag. Og en indånding for at tune ind. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo
aktiver rodlåsen. Lad energien rejse sig nedefra og op. Pres tungen op i ganen. Og udånd. Placer hænderne i Gyan Mudra. Tommelfinger møder pegefinger. Og hænderne hviler på din knæ. Sid her og mærk effekten af at tune ind. Connecte med din essens. Connecte med den visdom, der bor i dig. Og lad os chante Sat Narayan Waheguru. For virkelig at skabe flow i alt vand i kroppen. Skab flow i livet. Og aktivere frekvensen af fred. Satnara
Indånd. Hold vejret, aktiver rodlåsen. Pres tungen op i ganen. Og udånd. Og sid her et øjeblik og mærk effekten af mantraet. Mærk, hvordan du har hypnotiseret din underbevidsthed. Nyd stilheden. Nyd freden. Gnid hænderne foran hjertet. May the long time sun shine upon you. All love surround you, and the pure light within you guide your way on. Indånd. Sat Nam. Bøj dig for dig selv. Tak dig selv for at møde op igen og igen og igen for dig selv. Satnam. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad der skete. Jeg var sådan helt fuldstændig i stilheden, men lige pludselig så sagde den igen, recording in progress. Så jeg ved ikke, om der er 2 optagelser nu, eller, eller hvad der lige skete. Ja, vi sad i hvert fald i stilhed, og så lige pludselig så blev jeg bare forstyrret af, at den sagde recording in progress. Så jeg ved ikke, hvordan det lød for jer, eller var for jer, men det var i hvert fald helt fantastisk for mig. Jeg følte, at jeg kom helt ind i en trance, og bare havde lyst til at blive der for evigt, så ja, tusind tak. Ved godt, sangen er den samme, men i dag var den så sørgelig, at jeg måtte fælde en tåre. Ja, det er jo den samme, men det vækker noget i os, noget nyt.
der var huller i sendingen. Jamen, det giver god mening, Lars. Der må have været et eller andet. Vi må se, hvordan optagelsen bliver. En intens omgang. Spændende, hvad der slipper. Anne, du kunne blive ved, ja. Det kunne jeg virkelig også. Hvilket minder mig om, at det har jeg sagt, men det er jo ikke sikkert, at alle har hørt det, så jeg siger det lige igen, at der til fuldmånen den 5., der laver vi 31 minutter sammen, hvis man har lyst til at være med. Men jeg skal nok lige opdatere det inde i begivenheden. Det kan Jeg ved jo ikke, hvordan det har lyttet for jer, om mantraet gik hurtigere og hurtigere til sidst, men der har helt sikkert været et eller andet med optagelsen, så lad os se, hvordan det spiller sig ud. Tusind tak for i dag. Du gik også helt i trance, Bente. Ja, det var en meget speciel oplevelse for mig i dag. Jeg har lyst til at fortsætte. Merkur er stadig i retrograd, ja. Okay. Jeg har slet ikke lyst til at logge ud. Kan I måske mærke sådan, det er sådan en dejlig energi her. Tusind tak for alle jer, der mødte op, og vi ses i morgen kl. 21 igen. Hej hej.